I denne her video kan du lære, hvordan du skal sætte punktum, og hvad en periode er. Vi sætter punktum, når en mening slutter og en ny begynder. Efter punktum skal der være stort begyndelsesbogstav. Den tekst, der står mellem to punktummer, kalder vi en periode. For eksempel, i morgen har jeg fødselsdag. I en periode kan der være en sætning, som i morgen har jeg fødselsdag. Eller to eller flere sætninger, som i morgen har jeg fødselsdag, og jeg ønsker mig en mobil.